617 point går femtepladsen til Helsingør Svømmeklub. 38.849 point. Fjerdepladsen går til startfællesskabet LF Svøm. 39.651 point. Tredjepladsen går til Gentofte Svømmeklub. Og med 39.863 point går andenpladsen til Herlev Svømmeklub. Og det betyder jo også, at vi har fået en vinder med 40.799 point. Går førstepladsen til Horsens Svømmeklub.